Hej og velkommen til endnu en episode inde fra Sky Factory. Og I skal altså ikke spørge mig, hvorfor jeg har de her øjne på. Jeg ved det ikke selv. Jeg ved det virkelig ikke selv. Jeg har bare fået dem. Måske det efter man dræber en, et mob, som har dem på, eller et eller andet. Så kan det være, at man får dem. Men i hvert fald, så prøv lige at tjekke det her, hvad der er sket siden sidst. Der er sket en hel masse. Vi har udvidet basen lidt. Og vi har, ja, vi har udvidet basen. Det er faktisk det meste. Og så har vi lavet nogle flere af de her barrels her. Og så har vi fået øh, lidt flere sils her. Øh, er der mere der er sket. Vi har en hel masse ting, en hel masse ting. Og så har jeg også fjernet øh, mobfarmen fordi at der var jo en creeper, hvis I så sidste episode. Så omsprang den i luften, og, øh, og så tænker jeg bare, at nu rev vi den ned, og så bygger vi en, der også er lidt bedre. Øh, som måske autodræber dem, måske så de falder ned eller et eller andet, det kunne være fedt. Øh, ja, men i hvert fald så var der en hel masse af jer, der skrev på begge episoder, at jeg skulle, øh, at der var en måde, hvorpå man kunne få vanmeer. Og det har jeg fundet ud af nu, hvis du går ind i options, controls, scroller næsten hele vejen ned til her, excavate, det hedder All excavation her, og så det du gør, det er at du gør, øhm, finder øh, den her shape toggle, og så har jeg lagt den til min button 4, så klikker jeg på min button 4, bum, så står der her, shape, øh, excavate shape, og så kan du ændre det til, hvad det skal være. Og jeg tror, at min var sat på none. Det var derfor, den ikke virkede. Så nu sætter jeg den på 5x5, som er max. Og så kan jeg den nok ekskavate rimelig meget. Og så det, du gør, det er, at når du har gjort det, så, sætter, så, finder, du, øh, så finder du den her. Så jeg sætter den til sneak. Og så hver gang jeg sneaker, så nu kan den så... Øh, så derfor så har jeg lavet en hel masse af dem her. Øh, sådan så, at når jeg sneaker, prøv at se. Bum, så rører det helt ned. Prøv lige at overveje det. Så det virker faktisk nu. Det er mega fedt. Så nu kan vi få en hel masse, øh, hel masse forskellige, øh, hvad hedder det nu, saplings. Fordi jeg ved ikke, jeg tror det er sådan tre eller fire gange så hurtigt, du får saplings, hvis du bruger en crook. Som hvis du bare bruger, eller nej, måske ikke tre, 4 måske dobbelt. Jeg ved ikke helt procent, men det er i hvert fald meget hurtigt at bruge en crook øh, for at få saplings. Yes. Um, og så, øh, hvad hedder det, så kan man så også bruge øksen her. Bum. Og, øh, og nakke de her træer. Men vi har en hel masse, øh, hvad hedder det, vi har en hel masse, Tre. Så det, det er ikke det, vi skal bruge, um, og man mister så også, uh, kan sige, man mister mad af at, uh, af at mine eller excavate, eller hvad man nu kalder det Så uh, det skal man også lige passe på Men vi får en hel masse æbler, hver gang vi gør det Så det er jo helt perfekt uh, Men det er nat, og det har gjort der, at jeg har lavet en vej, og så har jeg sat en torch derude, så der ikke nogen, der kan spawne um, Og så tænker jeg måske, hvis i ikke har sådan fulgt så meget med, uh, så er det jo, at uh, hvis monster ikke er 25 blok mere end 25 bloks eller hvis der kan ikke spawn monster mere end 25 eller færre end 25 bloks væk fra dig selv. Så det vil sige at jeg spawnede lige her ved den der crafting table spawnede på den der dødt blok her, så 25 bloks i hver side og så kan de begynde at spawn, og det er der ikke kommet endnu. Så det er fedt. Vi skal ikke udvide vores base for meget Fordi at så kan monstre begynde at spawn i vores base og det vil vi egentlig ikke have. Så nu chopper jeg lige alle de her træer her Og grund til at jeg har lavet en hel masse af dem her Det er fordi at jeg er begyndt at prøve lige at overveje hvor mange stacks øh, vi har Prøv lige at overveje det Det er sindssygt og jeg er stadig lidt forkølet Det må I meget undskylde øh, Men så det jeg gør det er at jeg gør sådan her Og så gør jeg det hele vejen rundt Og når jeg er nået hele vejen rundt med at gøre sådan her Så er den første jo færdig med at, øh, at blive til dødt Og så kan jeg tage den hele vejen rundt igen Og sådan noget Så det, det ved jeg ikke det, det synes jeg bare var sådan en lille, lille sej ting man kunne gøre Så nu gør vi sådan der Bum Og så får vi en hel masse dirt, og jeg kan vise jer lige om lidt hvor meget dirt jeg egentlig har samlet Og det er simpelthen en, øh, en virkelig god ting fordi vi skal bruge en hel masse dirt Til at komme videre i dagens episode Fordi i sidste episode, nu kan vi lige høre det gøre sådan der Bum, prøv at se her, så er den her simpelthen færdig Den er 98 99, færdig Og så, og så øh, kan man så begynde, okay nu lader vi dem lige være der Men prøv lige at overveje her Bum, 59 stykker dirt Det er altså rigtig meget Og grund til at jeg har lavet 4 sieves fordi at Man tænker jo, øh, du kan jo alligevel kun bruge en ad gangen Oops. Men det kan du faktisk ikke Du kan bruge mange Prøv at se Men jeg tror, jeg tror man skal være i midten Og så Prøv at se Så Så sige, hvor du fire af gangen Og så prøv at se hvor meget vi får 15 30 Det er meget Og pludselig vi har lige fået et seed Og acacia og sådan noget Så det er Det er simpelthen en måde at gøre det på Du kan også sætte Jeg tror du også kan sætte sådan 500 ved siden af hinanden og så virker det stadig. Men 4 øh, tror jeg er en helt perfekt størrelse. Og en anden ting der også er mega sej. Det er faktisk at i stedet for hvis du nu har. Lad os sige du har alle de her ting i din inventory. Ikke? Og du gerne vil bare have dem alle sammen op i din, øh, i din kiste. Hurtigst muligt. Så i stedet for at trykke på alle sammen. Så kan du faktisk holde shift inden. Og så holde din mus inden. I stedet for at trykke med din mus og holde shift inden. Så holder du bare din mus inden. Prøv at se. Det er mega sensitivt. Det er også noget jeg har fundet ud af. Så, øh, så det er simpelthen en måde. Øh, hvorpå du kan... Øh, hvor du kan komme af med dine ting meget hurtigere. Så nu lægger vi lige hurtigt alt det her op. Og også lige mange af æblerne. Jeg vil nemlig ikke øh, have ting på mig, som jeg ikke vil miste, hvis jeg falder ud over. Fordi at jeg kan sikkert godt komme til at falde ud over. Øhm, så nu skal vi bare lige hurtigt. Nej, vi behøver faktisk ikke at gøre det i midten. Vi kan bare stå helt herovre i hjørnet. Ja, det kan vi også. Så altså, det er helt perfekt. Og øh, lad os lige hurtigt. Bare ikke alle sammen, tænker jeg. Fordi vi skal nu bruge dem til noget senere i dag også. Vi, skal, vi har en hel masse planer. Øhm, så det vi, vi skal bruge mest det er de her stone pebbles har vi flere der og der. Okay, så nu laver vi lige hurtigt en hel masse cobblestone. Bum. Og sådan der. Og sådan der. Cobblestone. Åh, oh, der, der, der skete lige en fejl. Sådan der. Jeps. 32 stykker cobblestone. Det er helt perfekt. Og det vi skal gøre nu, det er simpelthen, at vi skal have lavet en furnace. Og kan man ikke... Øh, man kan bare lave en normal furnace, men man kan også godt lave sådan en lille bitte furnace, hvor man bruger slabs, så ville det være billigere. Øh, men så ville der også, jeg ved ikke helt, jeg ved virkelig ikke, den fylder mindre, det er sådan en, øh, en, hvis vi skriver furnace Øh, er den her ikke? Den er der simpelthen ikke, eller hvad? Der plejer at være sådan en halv furnace Nej, det ved jeg ikke, det kan godt være, at den ikke er med øh, men det vi skal bruge, det er, det er den her crucible Fordi i sidste episode, så sagde jeg jo faktisk, at, øh, at vi, vi ville finde ud af, hvad den her crucible blev brugt til Men, så øh, bedtede jeg lidt, fordi at, øh, ja, jeg, jeg, jeg øh, sluttede episoden af Det er rimelig rip. men øh, nu får I det se i får det simpelthen at se nu Bum Sådan der Er I klar til at se hvad der sker Der, der, der står on fire Jeg gætter bare på Der står cruise, øh, crucible Men Det er hvad, kan, hvad vi kan bruge den til der er det spændende Fordi nu kan du nemlig bruge den Jeg ved ikke om du skal sætte den oven på en torch Eller om du bare skal sætte den her Men det du gør Prøv at se boop, boop, boop. Okay det er øh, Det er øh, Det er en øh, texture og, øh, og noget Men Okay der sker ikke rigtig noget Så skal den måske have en torch under sig og den måde, vi øh, vi gør det der, vil nok ved at få noget charcoal først. Øhm, jeg tror, jeg har lavet en fejl. Prøv at se, der står her, der, der er solid, og så står der 1000 og liquid none. Det er meningen, det skal blive til liquid. Øhm, så det er rimeligt sådan der. Okay, vi tager lige en torch. Bum. Og så lægger vi en torch under den. Fordi at. Nu øh, kan okay, I prøve se her. Jeg tror man, godt, man kan gøre det sådan her. Jeg er ikke sikker. Måske skal den stå på en blok. Sådan der. yep, prøv at se nu. Nu begynder den simpelthen. Kan I se det? Solid Cobblestone, og så der Liquid Lava Det er simpelthen sådan du gør Ved at brænde Cobblestone, så får du Lava Så er sådan man får Lava, og Nu kommer det, nu kommer det, uh, nu kommer det mest spændende Ved I hvorfor At vi laver Lava lige nu Nogle af jer ved det måske, nogle af jer ved det ikke Men grunden til det Det er simpelthen at hvis du har Lava Og hvis du har vand Er der nogen der så kan gætte hvad du så kan lave En Cobblestone Generator, Woo! Så, vi har noget vand her og vi har noget lava her Eller det har vi først når Okay prøv at se hvor lang tid der egentlig går Der går rigtig lang tid Men stadigvæk Vi har det om øh, måske sådan en halv time eller sådan noget Så det er okay øhm, Og Så hvordan, Så tænker i nok hvordan skal du Få det her til at blive samlet op Det er jo med en bucket Men en bucket Det jo koster jo øh, Hvad hedder det iron Men Boop Vi kan simpelthen få en clay bucket Og kan i huske, hvordan vi fik clay Det var simpelthen ved at vi tog dust Og puttede noget i vand Boop Så blev det simpelthen lavet om til clay så breaker vi clay her Så får vi fire stykker Så tager vi lige det der ud Og lægger klæen, Fordi så bliver det til bricks Eller vent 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 vent, vent. Unfly it. Nej men du skal bare lave noget af det der Okay jeg troede lige man skulle lave noget bricks Men du laver bare sådan en her her Og så fejrer du den simpelthen Sådan der Yes Og så bliver det til simpelthen til en bucket Og så går du sammen vandet op Og nu skal vi bare lige hurtigt have nogle saplings her Fordi det er det der gør at det bliver til vand Så gør vi sådan der Yes Og vi lægger bare lige alt sammen ind. Så har vi den her og så når den her bliver lavet om, så tager vi den bare lige og får noget vand. Og så har vi lava, og så har vi vand, og så har vi cobblestone generator. Fedt mand, okay. Så vi bliver nødt til at lave det ud af cobblestone, fordi jeg tror, at vandet, øh, nej, lavaet, det vil brænde det her, øh, det her, det her. Jeg ved ikke, om det vil. Måske vil det brænde det her, så vi vil bare gerne lave det ud af cobblestone. Øh, så det vi gør, der er vi bare gør sådan her, øh, sådan her. Øh, nej, ikke den der, den, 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 er, den er fejlplaceret. Sådan der, så fjerner vi den, så der er der vand der. Lava der, Måske skal vi også lige hurtigt lave bunden ud af cobblestone Nu hvor, nu hvor vi får en hel masse cobblestone Selvom cobblestone før i tiden det var virkelig dyrt øh, Men nu hvor vi får en cobblestone generator Så kan vi vel godt bare lave det hele ud af cobblestone Sådan der yes, Så nu burde det ikke brænde Jeg håber ikke det brænder Ellers så brænder hele vores base faktisk øh, Så vi skal lige have lavet en pickaxe To af dem Og tre af dem Og øh, hello, Sådan der Og, og en mere Px, Og så skal vi simpelthen lige hurtigt have fjernet den her Der Og så burde det, måske skal vi også lige hurtigt have Lagt den her ud af det Det ved jeg ikke, jeg ved det virkelig ikke Vi gør det bare, vi gør det simpelthen bare Og så er det simpelthen lava og vand Og er det her blevet lavet om til vand Det er det ikke endnu øhm, Og så skal vi simpelthen også have øh, Jeg tror faktisk det er det, så skal vi bare vente Og hvor lang tid går der her egentlig Okay, det går langsomt Okay, vandet er meget hurtigere Vandet er rigtig meget hurtigere Nu kan vi lige ud det her dirt fordi at der er også en anden grund til at vi skal bruge så meget død her Og det er simpelthen at vi skal have lavet en mob farm Eller ikke en mob farm En, øh, en animal farm Og det er, ikke bare, det er ikke en ond mob farm Det er simpelthen en god mob farm Så det vi gør det er at vi simpelthen lige hurtigt øh, tager en hel masse wood Og øh, så skal vi have bygget ud til en af siderne Og det kan vi for eksempel gøre her Øh Hvordan nej ved du hvad vi gør det her tror jeg Så kan det også se pænt ud og sådan noget Så gør vi sådan her Så laver vi en to gange platform her og så kan vi altid lige lave den lidt pænere og sådan noget senere Men nu har vi simpelthen bare lige en to gange platform her Og så skal vi have lavet en, øh, en, øh, en animal farm her Så det vi gør, det er at vi gør sådan her Og så laver vi simpelthen en, en, øh, en animal farm Og det I ved jo at de spawner på øh, græs Så derfor så lægger vi dirt Og så skal I se noget fordi at I tænker nok hvordan skal du så få græs Fordi græs det, er jo, det kan du ikke få Men så er der simpelthen en smart metode Men det vi lige gør, det er at vi lige hurtigt gør sådan her og så fylder vi simpelthen lige det hele ind med dirt her Og det har vi overhovedet ikke nok til Kan jeg godt, kan jeg godt fornemme på det hele Vi mangler en hel masse dirt øh, ja, Så nu skal vi bare lige hurtigt tælle Øhm, øh, hvad, hedder det nu Hvor langt den skal være på begge sider Jeg kan overhovedet ikke tale i dag 1, 2, 3, 4, 5 Okay så siger vi 1, 2, 3, 4, 5 Sådan der Og så skal den simpelthen ind her Så det her det bliver vores indhegning til dyrene øh, Fordi at vi skal simpelthen bruge et bestemt dyr fordi at jeg skal lave noget specielt Og det vil jeg først fortælle jer igen Når vi øh, er næsten færdige Fordi at øh, hvis der går noget galt Eller hvis der sker et eller andet så, øh, så bliver I ikke ked af det Nej, <laughs> men øh, i hvert fald så skal vi have fyldt alt det her ind med dirt Og det kan godt tage noget tid Så derfor så, øh, så skal vi have plantet nogle flere træer det, er jo, det ved I jo, det er jo det man gør Det er jo sådan man får, øh, det er jo sådan, man får de forskellige ting Så øh, det jeg egentlig gør det er Åh, oh, den er færdig Boop. Så det vi gør det er at vi gør sådan der Lægger lige et stykke koblet i midten lægger vand der, og så hvor langt er lavevand nået. Den er nået halvvejs, lidt over halvvejs, det er okay. Øhm, så det vi nærmest skal gøre, det er at vi skal tage de her grass seeds. Fordi hvis vi lige tager alle fire, øh, vi skal faktisk ikke bruge alle fire. Jeg vil faktisk gerne gemme nogle af dem. De er rimelig, de er lidt sjældne, i hvert fald i starten. Så det vi gør, det er at vi gør sådan her. Boop, prøv at se, så bliver den til græs. Og I ved, når der er et stykke græs, så spreder det sig hele vejen rundt. Så det vil sige, at det her en stykke græs, det begynder at sprede sig, og så bliver det hele til græs. Så derfor så, øh, så er det, simpelthen, det simpelthen sådan, man gør det. Så, øh, så det er mega fedt Og nu tror jeg egentlig bare at lige jeg venter På at øh, lavaen er færdig Og så kan jeg plante nogle træer og sådan noget Så sådan, vi kan få mere død Okay er I klar? Nu er der simpelthen lave. Bum vi tager lavaen her Og sætter den der Og oh, den gik i stykker simpelthen Okay lad os prøve at se om der kommer noget koblestående ud Øhm ja Det havde jeg også godt tænkt Nu er der et stykke obsidian vi ikke rigtig kan få væk igen uh, lad mig sige det på den måde Men vi har noget mere kobbel Så vi kan simpelthen fylde den op igen Åh, oh, det var heldigt Det var rimelig heldigt ja uh, yeah. Take nummer 2 Kan vi lige hurtigt få uh, fyldt den her op igen? Ja, hvorfor, hvorfor var jeg egentlig så dum på en eller anden måde? Bron af Altså Hvornår har det nogensinde været at Nå ja, nu er det jo ikke der vi skal lægge den mere Det er rimelig Okay, uh, Take nummer 2 Okay, jeg har lige fundet den sindssyste ting Prøv lige at se hvis jeg skriver kobbel og så prøv at se den der hernede Cobblestone generator Boop. Prøv at se hvordan man laver den Og det har jeg næsten råd til Det eneste jeg lige mangler det er lige at gøre sådan her Og lige at sådan der Nak den der Og lave en, øh, en bucket her Sådan der Fire bucket Sådan der Og så tager vi lavaen her Og så har jeg simpelthen samlet alt Til at vi kan få En cobblestone generator Og de har simpelthen tænkt på det Og nu regner det Hey det er faktisk okay Så, kommer, så bliver nogle af de her øh, Bælg til fyldt med vand Det vil okay gætter okay, af på, og det gør den her også eller hvad? Sejt, oh, ja det kan i se op i toppen så bliver den fyldt Okay så nu har vi lige noget vand der Det er faktisk lang tid siden det har regnet Eller det er der faktisk, jeg tror faktisk ikke det har regnet, okay så gør vi sådan der Boop oh, så prøv at se her Så gør vi sådan der, tager cobblestone generator, trykker på plusset Og oh, Cobblestone generator Boop. sådan der Øhm Og oh, Kan okay, i se her Den kan holde 32 blocks den laver en cobblestone hver 40. tick, og jeg ved ikke, hvor meget der er, hvor meget et tick er. Øh, okay, så det, der, kan, der, kan faktisk, der kan faktisk lægge en inventory, kan uh, output to inventory af så hvis man putter noget over den, så kan det komme ud, og, uh, og den kan output til en hopper ned under. Så det vi gør, det vi gør sådan der, og så lægger vi den simpelthen bare lige der. Og så, uh, hvordan er det? Jo, oh, se, så højreklikker vi. Så hvis vi højreklikker, prøv at se. Hvis vi holder den inde, så får vi bare gratis koppel og så får vi se hvis vi venter måske lidt Jeg ved ikke om hvis vi venter lidt og så går tilbage igen Jo så får vi to fordi vi har ventet Så den kan holde 32 cobblestone Så det vil sige at øh, når, når, der, når den kan holde 32 Så går jeg bare lige hen jeg klikker, får lidt cobble, går tilbage igen Så prøv lige at se vi har fået en gratis cobblestone generator Eller altså gratis og gratis Men øh, yes Og i hvert fald så er jeg i gang med herovre at få det her til at Og øh, gro Så nu kan vi nemlig øh, Jo jeg har lagt noget dødt herovre Som vi lige kan tage Sådan her og så øh, og den bliver alle de her fyldt op med regn. Det ved jeg ikke om er godt. Det det vil okay. Vi kan altid bare ødelægge og sætte dem igen. Så øh, bliver de fjernet. Men vi tager lige nogle af de her til lige to med her, fordi det går meget langsomt. Jeg ved ikke om det går. Det går i hvert fald, jeg synes det går langsomt i forhold til hvad jeg havde troet. Jeg troede bare det ville sprede virkelig hurtigt. Så vi tager lige et par med og så sætter vi lige dem Bum, bum og bum. Så sætter vi en der og så sætter vi en der. Sådan der. Så går det nok lidt hurtigere med det her at blive øh, lige til en hel platform og blive til græs øhm, og så simpelthen derover skal der spawne øh, nogle animals eller nogle dyr, hostile, jeg ved ikke jeg, jeg kan aldrig huske forskel på hvad en hostile mob, om det er om det er de onde eller de gode, men øh, i hvert fald skal der spawne de der køer og alle de der forskellige øh, monstre, eller ja fuck, jeg kan ikke tale lige nu, okay det har jeg, jeg ved ikke hvorfor, øh, men det vi kan gøre med cobblestone her det har vi simpelthen bare kan, øh, kan lige lave alt det her om øh, sådan der, og så tager vi simpelthen den her hammer, og kan vi så vane det her kobbel? Boop! Åh, oh, vi kan kun vane ja, vi kan kun vane mine 5x5 områder Det ved jeg egentlig ikke hvorfor Jeg ved ikke hvorfor man kan, ikke kan sætte den til højre Det kan man sikkert også, fortæl mig det i kommentarerne, hvis, hvis, hvis I ved det Okay Så det vi har, vi har 5, eller vi har 16 stykker øh, det her gravel nu Så det vi kan gøre... Okay, 5x5 egentlig Så kan vi jo sagtens bare gøre sådan her Og så øh, lave det en op her, så kan, man, så kan vi godt vane det hele på en gang Hvis vi bare vane der her Jep, sådan der, okay øhm, um, Og så sand Hvad var det overhovedet Nej Jeg lavede det fra gravel Rib Okay vi prøver bare lige hurtigt at gøre det i dust her Og se om der sker noget Åh oh, Vi fik aluminium ore piece Okay uh, Hvad får vi her Iron ore oh, vi fik iron ore piece Det er lige præcis det vi skal have Det er mega fedt Så kan vi få iron Og hvad var den anden der vi fik Okay Kover, aluminium og iron ore piece Og oh, jeg ved ikke om du skal gøre sådan her Hallo? Sådan der, jeps, og så får vi iron over chunk Så smelter vi iron over chunk, og så får vi et, en iron ingot Så det er simpelthen sådan, du får iron her Er det ikke sindssygt? Nu, har, nu kan vi få iron Woo! okay, hvad er det her egentlig? Okay, så hvis du Okay, så vi kan faktisk opgradere den her cobblestone generator Til at holde øh, 64 blocks Nå, vi skal jo lige hurtigt tage dem Gør lige sådan der, boop, 32 øhm, og så hvis vi øhm, hvis... og så kan den Give en blok hver 20. tick, jeg ved stadig ikke lige hvad tick er Og her så er det så 64 og hver, hver 10. tik, og, og så er der her hver 5. tick Og her der er det Simpelthen en blok hver tick Så er det bare en 1, 1, eller jeg ved Nu ved jeg det jo så ikke, så nu skal jeg jo ikke lige sige det der Men øh, i hvert fald så, øh, så går det i hvert fald hurtigere Det er i hvert fald det vi kan konkludere Men jeg tror at øh, at det der med, øhm, med mobfarmen må blive i en anden episode Og så tror jeg egentlig bare at jeg slutter den ikke af nu Fordi jeg vil nemlig gerne really gerne vise jer det her Så derfor så øh, kommer jeg bare tilbage igen Når vi har fyldt hele den der platform ud med død Okay så efter en hel masse arbejde Har jeg simpelthen fået lavet den her platform Som I kan se så lavede jeg den lidt længere ud Fordi det var noget med at den skulle være Ligesom, øh, ligesom mobfarmen Skal den også være 25 bloks væk fra øh, hvor du spawner Så det er den nu Det her det burde være 25 Det her burde være 25 bloks når man spawner ikke i 0 Jeg tror man spawner i 0 Men i hvert fald Så er det her platformen Hvor at der kommer til at spawne dyr På Og det er simpelthen det Og så har jeg lavet også lige flere sieves ting her Fordi at hvis vi lige hurtigt tager En hel masse af det her Og så tager vi vores hammer her Og vi kan faktisk lave en iron hammer Ej ved du hvad det er det dummeste jeg nogensinde har sagt Det er det dumme Vi skal bruge vores iron til noget helt andet End en hammer Så vi gør sådan her Og så kan vi lægge det her op sådan her og så kan vi hamre det øh, ned Og så kan vi simpelthen få det til at sådan der Og så kan vi, prøv at se hvor meget Prøv lige at overveje Men lige gør sådan der Prøv at se hvor hurtigt vi kommer til at sige alt det her Det er helt sindssygt Nå, ja, men øh, i hvert fald så tror jeg faktisk bare at det er det For den her episode Jeg tror at jeg kommer til at slutte den af Og så i næste episode Så håber vi forhåbentlig der er spåret nogle dyr derovre Ellers så må jeg lige hurtigt tjekke på det Men jeg tror at der burde en dyr og så i hvert fald, så vil jeg bare sige tak, fordi I så med. Og vi ses til næste video. 嗨。